What's this guy said? Doing Bramble? Today, jeg bruger en sauerbase bestående af citron og sukker. Smider lige en halv teske citron med i. Der er sukker i. Smider gin i, 80 cl. Og inden jeg glemmer det her, så smider jeg lige en gang creme de marin i. Og der bruger jeg 1 cl. Og shake ud. Normaltvis, folk har lavet Brambles før, de har lavet dem over knust is, og der smider man marin over til sidst. Men vi bruger cubed is, så derfor så smider vi det med ned i bækkerne. Og det er vores produkt. Og vi kan se, at vi har en smuk lyserød farve. Og det belønner vi lige med en skive gul citron. Og et sur. Så kære gæsker der ikke. Værsgo.